Danmark er en allieret, som virkelig yder et kraftfuldt bidrag til NATO-alliancen. Ja, det er nærmest drev ned ad væggene med komplimenter i statsministeriets spejlsal, da NATO's generalsekretær i dag besøgte Danmark. Der er tale om et kort høflighedsvisit i forbindelse med regeringsskiftet. Anders Fogh nåede både at mødes med dronningen, som han dog kender i forvejen, forsvarsministeren og udenrigsministeren, og som det fremgår af billederne her, altså også statsminister Helle Thorning. Og hovedbudskabet på alle møderne var lutter tilfredshed med lille Danmarks store bidrag til NATO, og ikke mindst til indsatsen i Libyen. Men det er blevet bemærket i NATO, at Danmark tog en hurtig beslutning om at levere jagerfly til operationen, at danske jagerfly har deltaget i fuldt omfang, og i øvrigt med et meget positivt resultat af indsatsen. Anders Fogh nåede også at mødes med Deadline til et interview om NATO's medvirken til Gaddafis død, om overholdelse eller ej af FN's mandat, om hvorfor Danmark har bombet meget mere end alle andre allierede, hvor størrelse og slagkraft taget i betragtning. Kort sagt, hvad er læren af krigen i Libyen? Læren er først og fremmest, at det faktisk er muligt at gennemføre en så omfattende operation uden bekræftede civile tab, uden væsentlige følgeskader som følge af præcisionsbombninger. Så militært set, der er det den væsentligste lære, og politisk er læren, at det kan altså godt lade sig gøre for europæerne at tage lederskab inden for NATO, og det kan lade sig gøre for NATO at få aktiv støtte fra partnere i regionen, som vi så her. Det var en krig, der byggede på et klart FN-mandat, der gik på at beskytte civilbefolkningen og indføre det her flyveforbud. Ikke på, at Gaddafi skulle blive dræbt, men det var sådan, det gik. Jo, men jeg vil godt understrege, at Gaddafi var på intet tidspunkt mål for vores operation. Vi var der med et eneste sigte, nemlig beskytte civilbefolkningen, som FN havde givet mandat til. Men det var jo NATO-fly, der bombede denne her konvoj, hvor efter sigende Gaddafi befandt sig, og så var det ligesom oprøreren, der gjorde det sidste beskidte arbejde. Er det ikke en fair fremstilling? Nej, fordi det var en bevæbnet konvoj, og det er et legitimt militært mål, fordi den kan bruges til at angribe civilbefolkningen. Vi vidste faktisk ikke, at Gaddafi var ombord i den konvoj. Jeg vil sige til dig, at vi var faktisk overrasket over, at Gaddafi stadig var i området. Så jeg kan roligt fastslå, at han var ikke på noget tidspunkt mål for vores operation. Men når der nu foregår en stor international debat om, hvorvidt det her FN-mandat er blevet brugt til det yderste, og måske mere til, hvad siger du så? Jeg afviser fuldstændig den påstand. Vi blev bedt om, som der står i FN-resolutionen, med alle midler at beskytte civilbefolkningen, og det har vi gjort. Vi har gjort det effektivt, ovenikøbet på en måde, hvor vi har undgået civile tab. Det må man betegne som en stor succes. Er det en rigtig reaktion, når alverdens vestlige ledere de nærmest jubler, når Gaddafi dør? Altså, skulle han ikke have været for en domstol? Jamen, jeg havde klart foretrukket, at han var kommet for en domstol og var blevet stillet til ansvar for sine ugerninger. Det ville have været langt det bedste. Jeg var da også meget ubekvem ved at se de der forfærdelige billeder. Altså selv en brutal diktator, synes jeg, har krav på en vis retsbeskyttelse i den situation. Og han skulle have været stillet til ansvar for sine ugerninger. Så var det en rigtig reaktion, når alverdens vestlige ledere de jublede, da Gaddafi blev dræbt? Jo, men jeg tror, at det folk jublede over, var måske ikke så meget det forhold, at Gaddafi var dræbt, men mere det forhold, at nu kunne man betragte Libyen som befriet, og den libyske befolkning som beskyttet, og nu i stand til at forme Libyens fremtid. Billederne af Gaddafi, som du selv nævner, der bliver slæbt blødende gennem gaderne, de er ret voldsomme. Efterfølgende så bliver han så skudt på klodshold. Hvilken smag havde du selv i munden der? Jamen, jeg havde en dårlig smag i munden, fordi jeg føler, at det rigtige ville være en retssag, hvor han kunne blive stillet til ansvar for sine gerninger. Men jeg tror, alle må have forståelse for, at en diktator, der i 42 år så brutalt har undertrykt sin befolkning, kan komme ud for den slags. Men jeg vil gerne understrege, at det ikke er noget, NATO har haft med at gøre. Gaddafi var ikke mål for vores operation. Hvad siger det om det kommende libyske styre, altså oprørerne, som I nu har været med til at bringe til magten, at det er den måde, de bringer en diktator af veje på? Jeg vil sige, at jeg har meget stor tillid til, at de nye ledere i Libyen er ærlige i deres ønske om at få et ægte demokrati op at stå. Jeg var i Libyen i mandags og mødtes med Jalil og de andre ledere af det nationale overgangsråd.
Og de bekræftede, hvad de før har sagt, at det de ønsker, det er et ægte demokrati, der er baseret på fuld respekt for menneskerettighederne og retsstatsprincipper. Og det tror jeg på, de er ærlige i det ønske. Men stadigvæk, hvad siger det om et styre, der bringer en diktator af veje på den her måde? Altså, vi har jo selv deltaget, vi har vel et ansvar, altså vi har på den ene eller anden måde været part på den ene side i en borgerkrig, har vi ikke det? Jamen, vi har selvfølgelig været part i at beskytte civilbefolkningen, og da det var Gaddafi-regimet, der angreb civilbefolkningen, så har vi selvfølgelig været part på den måde, men fuldstændig i overensstemmelse med det FN-mandat, vi havde fået, som var meget klart. Det sagde, I skal beskytte civilbefolkningen med alle midler, og det gjorde vi. Men med alle midler, det skal forstås sådan, at vi faktisk undgik civile tab og minimerede antallet af følgeskader. Lederen af overgangsrådet, Jalil, som du lige nævnte, han var for nylig ude og annoncere, at alt kommende lovgivning kommer til at hvile eller basere sig på sharia. Var det, vi gik i krig for? Nej, men altså vores mandat handlede om at beskytte civilbefolkningen mod angreb, og det har vi gjort. For så vidt angår Libyens fremtid, så er det jo nu for den libyske befolkning, op til den libyske befolkning at træffe beslutning om den lovgivning, der skal gennemføres. Men igen vil jeg sige, jeg forlod Tripoli opmuntret i mandags, fordi jeg hørte ingen steder noget som helst om, at det skulle være sharia-lovgivning. Tværtimod, så mødtes jeg med mange frihedskæmpere og repræsentanter for ungdomsorganisationerne, altså den unge generation, der har båret revolutionen i Libyen. Og der var ingen som helst ting om religion. Det de går op i, det er om der er jobs, om der er økonomiske muligheder, om de i det hele taget får lov at udfolde sig frit. Det er en helt ny generation, for hvem det er nye ting, der tæller i tilværelsen, og det gør mig faktisk ret opmuntret. Men vi er vel gået i krig også i forhåbning om, at der bliver skabt en eller anden form for demokrati. I det her overgangsråd, der sidder der jo massevis, havde jeg sagt, af tidligere støtter, Gaddafi-støtter. Hvilken sikkerhed har vi for deres demokratiske sindelag? Jo, men når der er tale om demokrati, så har du jo aldrig sikkerhed for, at befolkningen vælger dem, som du synes bedst om. Altså det er jo demokratiets væsen, at du kan også se nogen valgt, som du ikke nødvendigvis er enig med. Men jeg er ret optimistisk med hensyn til den demokratiske udvikling i Libyen. Det bliver besværligt. De skal bygge det hele op fra bunden af, men grundlæggende, så tror jeg, at den libyske befolkning er optaget af, at den får frihed og udfoldelsesmuligheder, som de kan se i frie vestlige lande. Men altså på den ene side sharia og så tidligere Gaddafi-støtter. Hvilken sikkerhed har vi for, at vi ikke bare går fra en diktator til et andet diktatur? Altså vi har jo ikke anden sikkerhed end de erklæringer, som gentagne gange kommer fra den nye ledelse, nemlig at de føler sig forpligtet til at leve op til de internationale krav om frihed, demokrati, respekt for menneskerettigheder, retsstatsprincipper. Og der er den vestlige verden jo ikke fuldstændig uden indflydelse, fordi vi har hjulpet dem, også økonomisk, og det ved de godt. Hvad skal der så minimum være opfyldt, før man kan sige, at NATO's mission har været en succes? Jamen, det kan jeg sige allerede nu. Den har været en succes. Ja, på den militære side, men altså hvis Libyen ender i fuldstændig kaos og anarki, så er det vel svært at sige, at det har været indsatsen med at have det, ikke? Jo, men hør lige her. Det, der var vores opgave, det var det, som FN sagde, det var at beskytte civilbefolkningen, og det har vi gjort. Vi har forhindret massakre, vi har reddet utallige menneskeliv, vi har undgået civile tab under vores operation, og vi har gennemført operationen sådan, at den civile infrastruktur i Libyen, den er stadig velfungerende, så man hurtigere kan bygge samfundet op igen. Men det er vel ikke fuldstændig ligegyldigt, hvis det hele ender i kaos? Jo, men ved du hvad, allerede nu, uanset hvordan det går i fremtiden, så må man sige, at det, der var NATO's opgave, er løst til punkt og prikke. Fuldstændig opfyldt FN's mandat. Vi har jo ikke ansvar for, hvad der sker herfra og frem efter. Vi blev bedt om af FN at udføre en bestemt opgave. Det har vi gjort, og det var en succes. Godt, en succes, siger du. Kan den her model så bruges andre steder? Altså for eksempel i Syrien, hvor Assad, han myrder løs. Nej, vi har ingen som helst planer om at intervenere i Syrien. Libyen og Syrien er to forskellige ting. I Libyen var vi, fordi der var et FN-mandat og stærk støtte fra regionen. Ingen af de betingelser er opfyldt i Syrien. Men der er jo en civilbefolkning, der lider her. Altså hvorfor kan man ikke gøre noget i Syrien? Altså den vestlige verden, de snakker, mens der myrdes løs. Altså, set fra et NATO-synspunkt, så er det for at gå ind i sådan en operation vigtigt, at der er et tilstrækkeligt stærkt legalt grundlag. Det havde vi med en FN-resolution.
Det er vigtigt, at der er støtte fra regionen, og så er det øvrigt vigtigt, at man militært er i stand til at gøre en fornuftig forskel. Og når det gælder Syrien, jamen vi kan konstatere, at der er ingen FN-resolution, vi kan konstatere, at der er ingen opbakning fra regionen til, at vi skulle komme udefra og blande os. Jeg kan roligt fastslå, at vi har ingen som helst planer om at gå ind i Syrien. Vi har bare i Danmark været med i 3 krige de sidste 10 år, altså Afghanistan, Irak og nu i Libyen. Er udenrigspolitikken blevet mere militaristisk? Nej, det tror jeg ikke, man kan sige, men man kan måske sige, at verdenssamfundet er måske blevet mere opmærksom på, at hvis man ønsker at beskytte en række grundlæggende principper, så må man også nogle gange være parat til at sætte magt bagved. Det koster ikke ret meget at tale flot om, hvor vigtigt det er at beskytte civilbefolkningen og menneskerettigheder. Men vi har desværre set i tidens løb, at så har verdenssamfundet bare vasket sine hænder og siddet passivt tilbage og har ladet folkemord ske, uden man gjorde noget. Og der tror jeg også på grund af hele medieudviklingen, der er blevet meget mere fokus på, når brutale diktatorer de slår ned på befolkningen. Og derfor vil man nok i fremtiden se, at der bliver mere folkelig og politisk pres for, at man også skal sætte magt bag ved sin beskyttelse af grundlæggende principper. Danmark og den danske regering har, selv her efter skiftet, de støtter jo det hele. Altså, vi er i forreste linje i Afghanistan, hvor vi bærer en uforholdsmæssig stor del af tabene, og vi har været med i Libyen, hvor vi har smidt i forhold til vores størrelse uforholdsmæssigt mange bomber. Hvorfor er det vigtigt for Danmark at være fremme i allerforreste frontlinje? Ja, altså her taler jeg jo ikke bare som NATO's generalsekretær, men også som tidligere statsminister i Danmark, der har været en af dem, der har lanceret den aktive udenrigs- og sikkerhedspolitik. Jeg mener, det er vigtigt for et lille land at være helt fremme i skoene, fordi det giver en større indflydelse internationalt, end man ellers ville have. Hvad er det for en indflydelse? Jamen, det giver jo... Tag nu for konkret Libyen. Det er helt klart, at fordi Danmark var så aktivt med, så var Danmark med i den internationale kontaktgruppe, der blev nedsat for at skabe den politiske ramme om det nye Libyen. Det ville Danmark da ikke have været, medmindre Danmark havde ydet et bidrag. Og mere generelt kan jeg godt sige til dig, og det kan jeg forsikre dig, baseret på min erfaring, både som statsminister og som generalsekretær, der lyttes altså mere til et land, der også er parat til at yde en konkret indsats og ikke bare snakker. Det betyder meget i international sammenhæng, og derfor har Danmark i dag en indflydelse i verden, der langt overstiger landets størrelse, fordi vi har været parat til at investere i en aktiv udenrigs- og sikkerhedspolitik. Når vi er så aktive, er det så også for at børste noget af småstats tankegangen af os? Du prøver at få mig involveret i en dansk indrigspolitisk diskussion. Jeg har jo ytret mig om den sag i min fortid som statsminister, og nu er jeg NATO-generalsekretær. Men den er jo aktuel igen. Altså er Danmark ikke et lille land? Altså hvorfor skal vi løbe rundt og være vice-sheriff for USA, havde jeg sagt? Jamen, tag nu for eksempel igen Libyen-operationen. FN's Sikkerhedsråd træffer en historisk beslutning om ansvar for at beskytte civilbefolkningen i Libyen. Der har alle FN's lande har en forpligtelse til at leve op til Sikkerhedsrådets beslutning. Der har været for mange eksempler i fortiden på, at det har man bare ikke gjort, og man lader 5 og 7 være lige, og det er med til at underminere tilliden til FN. Det er med til at styrke FN som en instans, der kan vogte over international retsorden, at man også gør noget for rent faktisk at føre Sikkerhedsrådets resolutioner ud i livet. Og det har Danmark altså også en pligt til, ligesom alle andre lande. Du sagde i begyndelsen, at Libyen-missionen har vist, at Europa godt kan noget på egen hånd. Men er det ikke en sandhed med modifikationer? Altså det er jo stadigvæk USA, der trækker det store, tunge læs, når vi snakker NATO. Jo, altså det du siger, der er selvfølgelig den anden side af den her medalje. Altså den positive historie var europæisk lederskab sammen med Canada. Men vi må også indse, at operationen kunne ikke have været gennemført med succes, uden at amerikanerne var kommet med deres spionfly og optankningsfly og hvad vi ellers brugte. Og derfor er en lære af Libyen-operationen, at europæerne bliver nødt til at investere mere i de militære kapaciteter. Og det er jo en diskussion, der er så gammel, så den næsten går på krykker. Er der noget som helst udsigt til, at det bliver anderledes i fremtiden? Nej, men altså, ved du hvad, det er jo ikke breaking news, at vi behøver amerikansk hjælp. Sådan har det været siden NATO blev stiftet i 1949, og du kan ovenikøbet sige, at NATO blev stiftet, fordi europæerne har brug for et samarbejde med USA. Så det er jo ikke en svaghed, at vi behøver amerikansk hjælp, men
Flere og flere amerikanere spørger jo, også i disse budgettider, hvordan kan det egentlig være, at europæerne ikke kunne tage lidt mere ansvar for den fælles sikkerhed? Og der synes jeg, at den positive historie var, at det viste europæerne denne gang, at på trods af de økonomiske udfordringer, så kunne Europa godt.